Den første retsdag mod en 26-årig mand, der er tiltalt for at have skudt og dræbt sin 23-årige ekskæreste og hendes nye 35-årige kæreste sidste år i Snøde på Langeland, er netop slut ved retten i Svendborg i dag. Den tiltalte har selv i dag forklaret sig og fortalt, hvad der fra hans synspunkt skete den aften, hvor at, han altså skød og dræbte det her kærestepar med et overtaget haglgevær. Det gjorde han, imens at hans og den 23-årige kvindes fælles barn sad på bagsædet af hans bil. På det tidspunkt var hun 5 år gammel. Han har forklaret, at han ikke havde, at han ikke på forhånd havde planlagt at skulle dræbe kæresteparet, men det var altså det, det endte med. Undervejs i hans forklaring brød han flere gange sammen. Han var meget tydeligt berørt af at være til stede og skulle fortælle om hans tidligere forhold til den 23-årige kvinde, som for øvrigt var gravid på drabstidspunktet, og hvad der så skete den 17. april sidste år. Han, inden han skulle forklare sig i vidensskranken, nægtede han at svare på spørgsmål fra anklageren. Derfor var det kun hans forsvar, som fik lov til at stille ham spørgsmål i dag. Derudover så fik retten også mulighed for at stille opfølgende spørgsmål. Der har været rigtig mange tilhør i dag også, både den tiltaltes pårørende, men også den dræbte kvindes og mands pårørende har været til stede. Der har været et stort presseopbud. Den 26-årige begærede undervejs også, at han måtte udeblive fra de næste retsmøder, fordi at det følelsesmæssigt påvirker ham alt for meget. Det imødekom retten, og derfor så vil han først være til stede ved retssagen igen, når det er, at henholdsvis anklager og forsvar skal procedere i sagen. Retssagen fortsætter på mandag, hvor der vil være flere vidneafhøringer, blandt andet en fælles ven til både den tiltalte og den 23-årige kvinde, der altså blev dræbt af skud sidste år.